Hi, hi. Ich weiß gut, wer, ja? Er ist hier eigentlich im Pizza-Verrating. Jo, die Erde. Und sonst geht er ein Hot. Nee, im Pizza. Ja, mit. Du meinst, die Lilo, die Blit. Mit die Herren Bau her, wo die gesehen, was sie interessant ist. Na, tag. Na, hella ein Pizza. Das ist mehr interessant. Ja, nun zeig dir vor, die Schuhe ein Bau, die Kuh wählen. Na, tag. Ja, habe Pizza. Jetzt wollte ich nicht verklären, welchen Pizza das gewählt, ja. Pizza. Mit Messer Pepperoni, wo? Okay, Pizza mit Pepperoni. Ja, ich kann nicht die Ost. Okay, du vor Pizza nochmal. Traden. Nein, die Fjorden. Die Fische Uhelli, die Fjorden Teil. Haben die auch Fjorden davor? Ja, die Fische Uhelli. Hast du vor der Treffer? Am sehr schritt. Nein, dicke Gottgolden für dich nochmal schuhe, tune day. Juni day. Nej, det er det ikke. Det har du ret i. Men skulle du have nummer 43 så? Ja. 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 Men hvis du så tæller der henne, ikke? Okay. Au for ham. Au. Au for ham. Ja, skal jeg ringe efter en ambulance? Nej, så ring efter en pizza. Okay, den kommer lige en halv time, så kommer den. Nej. Helst nu. Jeg skal skylde mig så meget, jeg kan. Jamen, så går for helvede ud i køkkenet. Jeg skal ikke stå her og snakke med mig. Kan jeg ikke stoppe, før du stopper? Hva? Jeg går nu. Jeg er gået. Du går ikke særlig hurtigt. Sådan, nu er jeg ude i køkkenet. Ja, og så er den halv time gået. Jeg var lige køsom. Det var nemlig. Det var ost. Ja. Her er din pizza. Pepperoni. Her er din pizza. Ej tak, men du skal lige komme ud til mig først. Ja, jeg er kommet. Her er din pizza. Tak. Vi ses. Farvel.